Hej, velkommen til Snivniverset. Hvor mange arrangementer holder du for dine kunder? Eller hvor mange arrangementer holder dit firma for de kunder, der er hos jer? Til slut i videoen skal jeg nok give svar for, hvor mange jeg holder. Men i dag vil jeg snakke om, hvordan gør jeg hele taget? Helt praktisk tilgang til det. Hvordan afvikler man et event? Og hvordan får man besluttet sig for, hvor mange man skal tilmelde? I disse dage, der har jeg et julearrangement. Det er årets julegave til alle mine kunder. Og for at snakke noget om historikken bag, hvor jeg er kommet til i dag, så har jeg jo historisk set prøvet nogle forskellige arrangementer. Jeg holdt for over tilbage et VIP-arrangement for de vigtigste kunder med, med vin og så videre. Og det var faktisk svært at samle 20-30 mennesker til det dengang. Så har jeg prøvet at køre rundt med julekurve til kunderne med et lille håndskrævende kort i. Så Martin Thorborg gjorde en gang, så tænkte jeg, at det kopierer jeg skulle så jeg gjorde jeg det. Så det brugte jeg jo en hel uge på at rende rundt gader og stræder med de her julekurve, og halvdelen af dem, jeg skulle besøge, var der alligevel ikke, og PC papir. Så i dag gør jeg det på en lidt anden måde. Når jeg holder arrangementer, så holder jeg det typisk på sådan lidt mere en åben venue. Et sted, hvor jeg har en relation ind i forvejen. Så f.eks. For eksempel juletræ holder jeg ude hos Per. Per Bundgaard, han har en juletræsplantage ude i øh, smør, hvor han sætter i juletræer. Og så har jeg koblet mig på det her eksisterende et eksisterende sted, hvor der er lade, der er sædepladser, der er julebag, der er juleklokke, der er det hele. Jeg skal ikke gøre særlig meget for det. Jeg skal bare lave aftalen. Og så er der altid det her med investitioner. Lige nu har jeg, jeg har i dag sendt et reminder ud til, til kunderne, den der ikke har tilmeldt sig, lige nu er jeg på 195 tilmeldte. Det lyder selvfølgelig af mange, men jeg har fundet ud af, at ved at sende invitationen ud til alt og alle, inklusiv netværker omkring firmaet, så kan jeg faktisk, så dem, der gerne vil være sammen med mig, eller gerne vil være ligesom en del af mit firma, de har mulighed for at deltage. Hvis jeg ikke giver dem muligheden, så får de ikke muligheden for at vise sig. Så jeg har jo mødt nogle mennesker, som jeg ikke har regnet med at møde, og det gør jeg helt sikkert også i år. Og hvad får jeg så ud af det? den store fællesnævner, det er en bedre relation til de kunder, jeg har. Det er selvfølgelig svært for mig at tale med alle 195 mennesker. Lad os sige, at der kommer 200, når afbuddet sådan noget, kommer ind. Så, så, så jeg får selvfølgelig ikke snakke med alle, men de får i hvert fald set mig, og de får i hvert fald en e-mail ind og oplevet arrangement, hvor de kan finde ud af, hvad er det, jeg står for, hvad er det, mit firma står for. Og det er fællesskab, det er nærvær, det er, at vi er troværdige, og vi ønsker, at alle har det godt. Uanset om man står eller lille kunde, så er det sådan en fællesnævner for dem alle, de skal alle sammen have det godt. Og det er jo den historie, jeg prøver til at, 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 at gøre. Og så laver jeg ikke mere marketing ud af det end det. Fordi det er gaven i sig selv, det handler om. Det samme når jeg holder. Jeg skal, det næste store arrangement, jeg skal holde, det er mit, mit eget 10-års 10 jubilæum. Og det er samme fællesnævn, når jeg får inviteret og får lavet en dag ud af det for gæsterne. En ting er, at det måske er mig, der skal være i centrum i 10 minutter, men ellers er det jo en. Det er altid en dag for mine gæster. Det er jo det der med at være vært. Det er jo det, jeg prøver at være. Kom ud over stepperne og forhold de her arrangementer. Det skaber værdi for din forretning, men det er jo ikke noget, du kan måle på nu og her. Det er den over den længere bane. Sidst jeg sendte ud her, der var der tre, der konverterede med nye ordre. Blot på at jeg sendte ud til dem, så fik jeg tre ordre ind i butikken på baggrund af det. Så jeg skaber også forretning på baggrund af at ud. Det var det for i dag. Slut Jeg bruger nemt tilmelde. Skide nemt. Styre det. Altså styre tilmeldinger, afmeldinger, og hvor mange kommer der og holder styr på det. Vi ses.